døgnrytmeskema. Måske tænker du ikke over det, men det er faktisk ret vigtigt, at du får din søvn. Måske har du lidt problemer med at komme i seng til tiden og sådan nogle ting, men her skal du bruge et skema til at finde ud af, hvordan det klarlægger det for dig. Jeg vil oplæse opgaven her. Nogle gange er det svært at forstå, at du ikke kan sove om natten, eller hvorfor du ikke taber dig, eller ikke tager på. Ved at skrive alt ned, hvad du laver i løbet af en dag, og hvad du spiser og drikker, så bliver det nemmere at se, hvor du kan lave ændringerne. For eksempel hvis du spiller computer i flere timer lige op til du skal sove, så kan det være rigtig svært at falde i søvn, fordi du er lidt op at køre, adrenalinen pumper i kroppen, fordi du lige har kæmpet online i flere timer. Det samme kan træningen gøre. Hvis du træner, kommer pulsen op og adrenalinet kører, derfor kan det være svært at falde til ro lige efter. Når du udfylder skemaet, snakker du med læreren om det og lægger en plan, hvis du har ting du vil ændre. Vi tager et skridt ad gangen, og vi gør det så realistisk som muligt for dig. Chancen for, at du falder i, og at det mislykkes, er der. Nogle gange er chancen stor, andre gange mindre. Du skal vide, at det er helt naturligt at falde tilbage i gamle vaner. Du skal bare være opmærksom på det du gør. Og så komme i gang igen. Du skal lave et skema, hvor du skriver, hvad du laver, og hvad du spiser og drikker, fra du står op, til du går i seng. Jo mere præcis du kan skrive op, hvad du laver i løbet af en dag, jo mere præcist kan vi arbejde med at tilrettelægge et nyt skema til dig.